Når håndværkere mødes og er lige passionerede om deres fag, så bliver man helt naturlige legekammerater. Og det var vel, hvad der skete med de her skibe. Skibene er et fælles projekt mellem 2 værksteder. Og på den ene side der har vi Egeværk, som jo er Lasses og mit værksted. Og på den anden side der er Glasmedien, det er Backhouse & Brown, Nana og Andrews værksted. Og vi ligger side om side, og det var jo sådan, det her fælles legekammeratforhold begyndte. Vikingerne havde jo en helt fantastisk håndværkstradition. Men ikke alene var de banebrydende, højteknologiske bådebyggere, de var også æstetikere. Og især når man ser på stævnene af skibene, kan man se de her ufattelig smukke planketræk, som jo viser en æstetisk bevidsthed, som vel næppe er overgået siden. Her der går vi simpelthen ind og arbejder meget med at forfine begge håndværk i værket. Det er altså lykkes rigtig godt. Glasset vil normalt have lyset til at vandre hele vejen rundt, men træet går ind og bryder den her vandring af lyset, og det giver en helt anden dybde på glasset og den måde, man oplever det færdige værk på. I starten der mødes vi alle sammen og diskuterer alle detaljerne i værket. Det kan være størrelsen, det kan være formen, det kan være farverne og hvilken type dekorationer, der skal tilføres. Hvilke detaljer vi skal have ind i værket. Så har vi det her fælles udgangspunkt at starte ud fra. Og i det her tilfælde, der er det jo bølgerne, vi arbejder med. Så det her projekt, det handler jo rigtig meget om, at vi i virkeligheden er 4 hoveder, som går ind og tager styringen. Og så har vi hver vores hold på hver vores værksted, har de 2 materialer og de 2 håndværk. Og det giver jo selvfølgelig nogle udfordringer under produktionen i samarbejdssituationen. Og der har vi jo givet hinanden nogle friheder. Så hvis der er en eller anden flippet idé, jamen så skal den skal også afprøves. Når vi går en tur langs stranden, det er noget af det bedste. Det giver både luft til hjernen, og det giver farverne er helt utroligt. Både med stenene og sandet og vandet og tang og alt det der er nogle fantastiske farver. Det tænker man ikke altid lige over. Jeg bliver virkelig drillet af hele familien over, at jeg kun har sort tøj. Fordi jeg elsker farver. Altså. Det lyder lidt, nu skal du ikke tage det her med, men der er et eller andet med ild og vand, ikke? Altså, det kan godt være lidt for men det er der bare. Det giver mig rigtig meget at være et sted, hvor man sidder og arbejder hver dag, og faktisk føler, at man sidder nærmest midt i naturen og kigger ud over vandet. Der er jo forskellige farver hver eneste dag, alt efter om det blæser, eller om det er gråvejr, eller det er stille. Så ser man lige pludselig, den farveskala, man arbejder med, det er jo havet, og det er naturen, der kommer ind. Når man tilsætter farverne, så kan man gøre det. Man kommer meget lidt på nogle områder, og noget mere på nogle andre områder. Så det ligesom toner sig ud. Lidt ligesom en bølge, så er den jo lys nogle steder, så er den mørk nogle steder. Selvom man har pustet glas i rigtig mange år, man lærer noget hver eneste dag. Der er hele tiden noget nyt. Man skal være en del af glasset for ligesom at få det til at gøre det, man godt kunne tænke sig. Fordi glasset kunne meget godt tænke sig at gøre nogle helt andre ting. Altså bare den mindste detalje eller den mindste fejl, så ryger det helt på gulvet. Til at arbejde med glas er en spændende materie, fordi den er flydende, den er varm, den er kold, den er hård, den er blød. Der er en magisk med varmt glas.
glasset er den her levende materie, som har sin egen mening. På mange måder glas er meget, meget vanskeligt at arbejde med. Fordi når du tror, du får den rigtigt, så er det ikke rigtigt alligevel. Fordi glas til sidst bestemmer. Det er virkelig sjovt. Så kan du få lige pludselig lyset spille igennem de refleksioner, ikke bare på oversiden af glas, men inde i glasset. Og den der udtryk, jeg prøver at arbejde med, det er måske meget enkelt form, men hvor jeg arbejder videre med den i koldværelset og sliber og få nogle spil i lys og slibning og farven. Og det synes jeg det er meget, meget spændende, hvordan du kan få forskellige slags udtryk med glas og lys, og hvordan du behandler dem efter du har pustet dem. Ja, en af mine yndlingssted, det er faktisk det bare at gå ned ved Roskilde Fjord, hvor vi bor. Bare kigge over vandet, kigge på lys, hvordan de falder på vandet. Ja, du kan sidde og bare drømme og fantasere, og der er veldig højt af himlen også. Det er et sted, hvor jeg kan samle nogle energi og nogle tanker. Det er skønt, når vi har så mange mennesker på værelset hver dag. Hvis jeg tænker på mit arbejde og det slibning, jeg laver i glas, det er noget med den refleksioner, og der er noget helt specielt i det der vandoverflade. Og det jeg kan sige forskellige slags mønster, og specielt hvordan lys lige falder i bølgen. Nogle gange det er stor og vildt, og nogle ligesom groft slibning nogle gange, og det er nogle fine snit, og det er fordi, det er bare en stille aften. Vi har en stor grad af frihed i vores arbejde på de 2 forskellige værksteder. Sådan så, at på glasværkstedet, der laver man jo formen på glasset. Vi har haft en dialog, men ellers er det jo frit spil. Det er jo Andrew og Nana og deres hold, der dikterer, hvad er det, at vi ender ud med af glas. Og så får vi jo glasset ind på vores værksted, og så begynder vi at specificere formen, som selvfølgelig tager udgangspunkt i glassets form, men alligevel har nogle friheder i selve udformningen. Og det fungerer smadret godt, fordi at det giver jo noget til projektet, at det ikke er fuldstændig gennemtænkt, men at der bliver arbejdet videre med det. Når vi er nede hos vores træleverandør og skal vælge de helt rette planker til skibene, så bruger vi lang tid på at mærke på træet. Fordi man kan jo mærke, hvor tungt det er. Så kan du definere, hvor tørt er det, og hvor lang tid har det ligget, og hvor roligt vil det være i den videre forarbejdningsproces. Så kigger vi på farven af det, og så kigger vi på strukturen. Til skibene, der bruger vi egetræ. Egetræ var jo også det, at vikingerne godt vidste, man blev nødt til at bygge både af, fordi egetræ har så meget garvesyre helt naturligt i sig, og gør jo, at det grådner i vandet. Egetræ har rigtig meget spejl i sig, som er utrolig smukt, og vi elsker at bruge, når vi laver skibene. Det perspektiv, når man står med træet, at vide, at det er så meget ældre, og det har set så meget, det har været igennem verdenskrige. Nogle gange sidder der jo hagl eller kugler og projektiler inde i træet, fordi det har jo oplevet alle de her ting, fra før man selv blev født. Det er noget, der indgiver respekt for materialet, og mit liv i hele det spil er jo bare sådan en kort lille øjeblik. Hvis vi som mennesker gik rundt i en verden forladt af arkitektur eller kunst, ville vi være fattige mennesker. Når jeg går rundt og kigger på skulpturer eller kunst generelt, så oplever jeg en enorm glæde, når jeg finder noget, der er velskabt. Hvor der er tænkt over formerne, hvor formerne er, som de skal være. Det er en utrolig glæde at opleve det. Det er meget zoomet ind på enkelte ting, jeg altid observerer. Og selvfølgelig kan man ikke undgå at blive inspireret af det, men rigtig meget af det er den her fascination af måske eksempelvis 2 enkelte linjer, der mødes, og hvordan de mødes. Det kan fylde utrolig meget og betyde rigtig meget for det samlede objekt. Jeg ser jo former i alt. Jeg ser overflader i alt. Det er bare en følelse af, hvornår det er rigtigt.
godt være, det er mig, der fysisk sidder og former skibet, men alle de tanker, der har været, da vi havde dialogen, er stadig med i den formgivning. Nogle gange så støder vi på ting, der gør, at vi lige bliver nødt til at kigge på det igen. Og det er faktisk sådan en ongoing dialog, helt ind til træet er færdigt. Former og formgivning er for mig en viden, der kan være svær direkte at give videre. Jeg tror mere, at man skal betegne det som en tavs viden. I virkeligheden så sker der sgu ikke så meget inde i hovedet. Det er sådan meget meditativt i virkeligheden. Det hele ligger i fingerspidserne, og selvfølgelig også noget visuelt, men det er den visuelle kombineret med følelsen, der gør, at jeg får de her linjer til at flyde sammen, og får det hele til at ligge, som det skal. Jeg håber med vores håndværk, at vi kan være med til at ændre folks liv, gøre glæden større ved de objekter, de får i hånden, og det, de kan kigge på. Bedste øjeblik i den her proces er jo, når det her skib har fået foden på, og det står for sig selv, får sit eget liv, og vi slipper det. Den nordiske mytologi er en meget dramatisk verden, fuld af farver, der er ild, og der er vand og fornemmelser. Så når vi har et færdigt skib, så er det bare at finde et gudebillede eller en anden historie, der passer til. Og så har vi et navn. Røn er datter af Ægi og Ran, det nordiske gudepar, der hersker over havet. Ifølge myterne levede Ægi og Ran i prægtige guldbelagte sale i Kattegat under øen Læsø, der ligger midt mellem Danmark og Sverige. Røn er en af parrets 9 døtre. Alle 9 piger har navne, der er en symbolsk og poetisk reference til bølger og bølgers egenskaber. De 9 søstre fortolkes også som bølgernes åndelige dimension og blev alle mødre til Heimdall, som var Asgårds gådefulde vogter.